Hvad vil I? Ja, goddag, fru. Du går ingen ind i dag. Nej, men det er vægteren, fru. Og jeg har... Ikke du må stemme på. Vi lukker ikke nogen ind nu. Jamen, fru, det er vægteren, og jeg kunne også nok trænge til en lille en. Nå, vil I have en lille sort? Ja, tak. Tak. Og se, sådan var det faktisk. Sådan foregik det. Når de bød på en lille sort, så var der mange, der blev skuffede, for man fik kun en halspastil. Nå, nu må jeg gøre et sidste forsøg. Indenfor det skal vi. Har de søde søstre ikke lyst til at lige at lukke en ind? Nå, der er en stamgæst. Så kan vi andre også være heldige. Værsgo at komme indenfor. Det er noget med at bruge den her, når det åbnes på snedig vis. Ja, lad os prøve at se, om det ikke går. Den anden skal først selvfølgelig kende det. Sådan, så går det lidt stærkere med at komme ind. Den var rigtig sammen, yes, kan vi se. Ja, jeg vidste nok, hvordan det gik for sig med porten. Træd nærmere, gode folk. Og jeg skal fortsætte min fortælling lidt, når alle er indenfor i varmen. Fordi man skulle bestemt ikke spøge med søstrene Rasmussen, men de var nu også hjertens gode til at servere øl, som vi kan se det. Og jeg takker de damer. Men de var som sagt nogle bestemte damer, der altså ikke lukkede alle og enhver ind. Men kom man indenfor, så fandt man gerne en balje med vand, eller gammel vandtro var det faktisk, hvor adskillige pilsnere havde fundet vej i det kølige vand. Og derfor så var det ikke altid muligt lige at bestille en bestemt slags øl. Fordi etiketterne, de gled gerne af ølflaskerne i vandet, så man fik simpelthen bare stanget den nærmeste pilsner ud, og så måtte man jo fornuftigt nok tage til takke med det. Og det håber jeg også, I vil her, fordi der er lige lidt smagsprøver, fynske fristelser på godt og velskænket øl, lokal øl herfra. Egnen, så tag endelig imod. Så vil jeg stille mig herovre i baggrunden, og så vil jeg for en gang skyld ikke drikke øl i vægtertempo. Jeg vil prøve at nyde glasset her i denne hyggelige gård. Det kan jo altså næsten ikke gøres meget bedre. Hvad med en lille tår? Tusind tak. Du ser ud som om du er meget tørst. Ja, det er jeg faktisk. Du får fyldt på et tidspunkt, hvis det skulle Han er også med i en Tusind tak skal de have, frøken Rasmussen. netop at bevare gamle huse og gårde rundt omkring, og derfor så